Hej, det er Rebecca fra Crazy Cousins, og ja, vi på grund af vores debut har vi lavet sådan en quiz, og Gale hun mangler lige at komme op. Hej, det er Gale fra Crazy Cousins, og som Rebecca har sagt, så er det her vores første quiz. Der kommer sikkert flere af dem, men det her det er faktisk den første. Og ved I hvad? Spørgsmålet får jeg vide om lidt, men I skal lige vide, at det ikke bare er sådan en normal quiz, nej. Fordi at I hørte i... ja, vil du snakke? Man kan høre i første afsnit, at vi var på den her æblepresse halløjsa. Æblefestival i Assens hedder det faktisk. Okay, det har du meget mere styr på end jeg har. Og vi fik... Det var helt vildt sjovt for os, så skal til at prøve. Der var en virkelig sød gris dernede. Ja, virkelig. Men prøv videre med vores quiz. Altså, I kan vinde den her mega luksuriøse æblemos, som vi faktisk har friskpresset, og der er også vores autografer på. Så det er total luksus. Plus, at I kan vinde sådan en samling dyr fra der er 2 mere luksusdyr, som man kan vinde, og så kan I også vinde. Fordi som Rebecca sagde, var der sådan en sød lille minigris, der rendte rundt. Så kan I vinde sådan en her. Og for 2 specielle, så er det en, som er pakket ind. Og første præmien, det er så alt det her. Anden præmien, det er et papir med vores autografer. Ligesom det. Det er en notesbog med vores autografer. Man kan ikke så godt se og det. Et brev til jer. Man kan ikke se, hvor der står, men det er så godt. Og hør efter, godt. Svaret, det skal I indsende enten som kommentar hertil, men I må også skrive det på Skype. Via Skype. Rebecca.gnaske hedder vi. Og ja, og spørgsmålet lyder. Hvad hedder dyret, som er med i afsnit 1? Og det er et levende dyr, vi snakker om. Ja. Dyret er der ikke, men vi snakker meget om dyret. Yeah. Så kom med og svar senest om 3 dage, og så kan I vinde, som jeg siger, den her lækre friskpressede æblemost og alt det andet. Så jeg håber, altså, ja, så god fornøjelse. Bye! Ha' det godt, det var Crazy Cousins her. Bye! Farvel!